Med HippoVibe er sundhedsforvaltningen af dine heste en leg. Planlægning og dokumentation af f.eks. dyrlæge- eller beslagsmedsaftaler er forenklet. Ingen kommende opgaver vil blive glemt, og du har altid et komplet overblik over din hestes sundhedshistorie. Du kan finde sundhedsdataene for din heste 2 steder i appen. For det første på detaljesiden for en specifik hest. For det andet via navigationspunktet Sundhed. Her har du en oversigt over sundhedsbegivenhederne for alle heste. Sundhedsstyringen med HippoVibe er opdelt i 2 områder, plan og historie. Under planlagte ser du alle kommende gøremål for dine heste. Historikken viser alle helbredsbegivenheder, der allerede er gennemført. Jeg vil vise dig hele processen ved hjælp af en vaccination som eksempel. Under historik indtaster du den sidste vaccination. Vælg datoen, hestene og sygdommen. Når du har klikket på Gem, vil du blive spurgt, om du vil planlægge den næste vaccination. Klik på Næste og indtast, hvornår den næste vaccination skal finde sted. På den ene side har vi nu dokumenteret den sidste vaccination under historik, og på den anden side har vi indtastet efterfølgende dato under planlagt. Lad os antage, at den planlagte skoning fandt sted i dag, og du vil dokumentere dette. Klik på Færdig. Nu kan du registrere alle relevante oplysninger i detaljer og direkte planlægge den næste skoning.